Hej, Jakob Hertz fra Tilmarkski.dk. I en anden video viste jeg lige lidt om den her nye skarperstøvle TX Pro, og snakkede lidt om de fordele, der er ved den, men også de ulemper, der er ved den. Og pudsigt nok, så er det egentlig mest inden for touringområdet, at den er skæv. Hvor vi har nogle spænder her over foden. Den er 3 spænder. Nu lukker jeg lige den her. En over foden. En til at holde hælen nede på plads i støvlen. En over resten. Og så har der en kraftig booster strap her, som faktisk fungerer som et ekstra spænde også. Den inderstøvle, jeg er i her, det er fra nogle K2, hvor der sidder sådan en bruger her, der kan trække snørebånd sådan hele vejen ned i inderstøvlen. Det fungerer sådan hæderligt til at kunne holde hælen på plads i inderstøvlen, så sluppet det kommer til at ligge imellem inderstøvlen og yderstøvlen. Men det ideelle, det ville jo være, at der ikke var noget slup. Men det kan man ikke, og det skyldes, at det spænde her, det der kan trække foden, hælen tilbage i støvlen, det der går hen over vristen, det sidder hængslet over det punkt, hvor skaftet ligger op. Så jeg ser det her, og det er løsnet. Så her i touring-funktionen, så er der, så skal vi lige have den her løsning helt også, så er der god bevægelse. Det eneste, der så er modstand, det er faktisk de 2 plastikplader her, der skal rettes ud og bøje, eller sådan rettes ud hver gang man skal tage et skridt. Og det koster selvfølgelig noget energi og er langt fra optimalt, men det er altså prisen for at have den der meget, meget stive pløs foran. Men det eneste, der så holder hælen nede i støvlen, eller foden på plads, det er faktisk det forreste spænde. Og det sidder så langt fremme, at det er nødt til at være spændt ret hårdt, for at bare holde foden nogenlunde. Og så får jeg altså i hvert fald ondt i fødderne af det. Så det er sådan lidt et kompromis, skal jeg have ondt i fødderne, eller skal hælen sidde fast, når jeg går opad. Og det er ikke særlig optimalt noget af det. Der var en, der sagde her, at hvis man har den for løs, så har han problemer med, at så hopper spændet op. Det har jeg ikke prøvet, fordi jeg synes, jeg er nødt til at kunne sidde fast i støvlen, for ellers så skøjter jeg rundt med hælen nede i støvlen og sådan noget. Det er noget bedre med de her inderstøvler, også fordi at de kan snøres eller strammes med borerlukningen ned omkring, men jeg er stadigvæk nødt til at have den lukket her foran. Men det her, når det er, vi har hængslet der holder skaftet, men spændet sidder op over der. Så hvis jeg spænder det her, for at kunne holde min hæl på plads nede i støvlen, så er der lige pludselig ikke noget touring mode mere, så er der ingen gå-funktion, så kan det ikke bevæge sig, fordi jeg trækker jo skaftet ind mod spændet her. Så hvis det er løsnet, så er der lidt mere, men så sidder hælen ikke fast. Ikke skidesmart. Jeg håber, jeg finder på en eller anden løsning til det spænde her, eller Scott eller Crispy kommer med noget, der er lidt smartere. Scarpa kan sagtens finde ud af at lave spænder og sådan noget rigtigt på deres alpine touringstøvler, så jeg forstår egentlig ikke, hvorfor at de ikke gør det på deres Telemark-støvle. Det er lidt for meget en freeride-støvle og for lidt en touringstøvle, som jeg ser. Men det var lidt lige om spændet der.